DR's arkiver er fyldt med historier og minder fra danskernes december. Hver dag op til jul støver vi et af klippene af og lægger det i båndmaskinen. Goddag og velkommen. I dag skal vi se endnu et fantastisk klip fra TV-avisens arkiver. Og ja, du kan godt nå det lige midt i julegavestresset. Kalenderen viser 2 minutter i julestress for alle os, der ikke har fået købt julegaver endnu. Ønskelisterne på køleskabsdøren giver os dårlig samvittighed. Nu skal det altså snart til at være. Og hvis man ikke lige ved, hvad man skal købe, så kan man jo altid gå efter de mest populære emner på gavehitlisten. Så lad os starte med at se, hvad børnene vil have i år. Det er dukken af Amazing Ally, som man kan få til at digte historie sammen med barnet og gå til teselskaber. Og hvad med drengene? Drengene, det er det største hit. Det er fjernstød af biler. OK, så ved man det. Men der er stadig lang vej, før vi er færdige, så vi fortsætter ud i juletrafikken. En anden juleklassiker, det er en god bog. Det kan man da ikke galt i byen med. Søren Kierkegaard-biografien, som er en kæmpe der, ligger meget højt på vores liste. Bogen om statsminister, som næsten lige er kommet og allerede har været udsolgt fra forlaget, sælger vi mange af. Skønlitteraturen er Kirsten Thorups Bonsai. Men vi må skynde os videre ud for at finde noget til dem, der ikke er de store læseheste. Her kunne en praktisk ting da være en god idé. Ja, der skal du have en oliespray for eksempel. Til din mor måske. Det ville være en god idé. Det er simpelthen, det bliver revet væk. Vi kan slet ikke følge med. En oliespray? Det var jeg i hvert fald ikke selv kommet i tanke om. Et sikkert gavehit i de sidste par år, det har været mobiltelefon. Og forhandlerne siger, salget stadig går strygende. Der er 2 forskellige modeller, som folk de går efter mig efter. Vi har en Nokia 3310. Men den absolut sælger der, det er en Nokia 3210. Som er den foretrukne julegave, der er i år. Så vil jeg godt byde velkommen til dagens hemmelige julegæst. Hej Nikolaj Sonne. Hej. Den der oliespray. Ja. Der var en eller anden kendis, som ligesom stod bag den. Nå. Og det var sådan noget slanke noget, du ved, så man ikke bruger så meget fedt. Altså det ja. Var dengang fedt var helt utroligt farligt at putte i maden. Og så kunne man jo spare, i stedet for bare pøse tingene ind, så bare lige hurtigt. Ja. Og jeg kan huske på et tidspunkt, at hun havde taget helt vildt på hende her kendisen. Og så siger hun, jeg har mistet min oliespray. Har du nogensinde selv haft sådan en, og nu tænker jeg ikke på oliesprayen, men på en anden gadget, den ser nemlig en 3210 Nokia. Faktisk hverken 3210'eren eller 3310'eren har jeg haft. No. Min morfar, jeg købte en 3210 til min morfar. Det var den første mobiltelefon, der havde ordbog. Det var smart. Og 3310'eren er altså den mest hårdføre telefon i verdenshistorien. Er der nogen, der stadig har den? Det er seriøst, det er ikke mere end en måned, siden jeg så en. De kører, altså det er sådan en evighedsmaskine. Så når de holder op med at køre, så ved man, at enden er nær. Jeg har besluttet at købe en drone, en ny drone til mig selv i år. Du giver den til dig selv? Ja, fordi det er sådan noget, det er i virkeligheden delene til en drone. Altså alle de stumper, der skal til for at bygge sådan en lille, hurtig racerdrone med kamera på, og så sidder man med briller og flyver rundt. Okay. Men held og lykke med indkøbet i hvert fald. Tak. Og tusind tak, fordi du ville kigge forbi. Det mangler bare. Vi er tilbage med et nyt arkivklip fra TV-avisen i morgen på samme kanaler.